bliver så skide i bukserne. Hej med jer, og hjertelig velkommen til Bærup-kanalen, og velkommen til den her video. Velkommen til Barcelona. Vi er flyttet til Barcelona, og det er vi, fordi det gav jeg Benjamin en konfirmationsgave. Så her skal vi være fra i dag søndag til på torsdag, og det har vi glædet os til. Jeps, vejret det er egentlig okay. Jeg tror, at det skal sådan regne de næste par dage, står der. Men lige nu der har været mega godt, så i dag der vil vi et smule til poolen, tror jeg. Det kigger i hvert fald, om der er noget, om det giver mening. Og ellers så tror jeg, vi går ned til stranden og kigger. Og så i morgen skal vi ud og se fodbold. Og så tror jeg, at vi skal ind på det der museum. Der er sådan et museum, vi kender navn. Ja. Så tror jeg, at vi skal ind og se. Og ellers skal vi faktisk bare hygge, spise noget god mad. Chill. Det er planen. Så jeg tænker selvfølgelig at tage med de næste 5 dage. Og nu har vi faktisk lige pakket ud, selvom det så lyser bedre. Så vi skal faktisk bare til at sidde. Jeg skal lave et opslag. Så skal vi op til poolen og kigge. Så that's the plan. Poolen var fin. Den var meget lille. Så nu hopper vi lige ned til stranden i stedet for at kigge. Og tager en short på, fordi det her det er så varmt. Jeps. Jeg skal finde sodavand. Jeg trænger til noget sukker. Så har vi været på stranden. Hold da op, hvor det larmer nu. Nå, men nu har vi i hvert fald været på stranden. Og kom din bus. Nu er vi på vej til tilbage til hotellet. Yep. Så vi kan komme i bad og komme ud for noget at spise. Ja. Yeah. Og det larmer. Meget. De cola med vanilje. Sådan skal jeg. Vil du have en sodavand? Kæmpe elsker cola med sodavand. Cola med vanilje. Cola med sodavand. Ja. Jeg har lige hentet vand, og så skal vi lige finde nogle chips. Ja. Okay. Nu gør vi bare. Den her vand, den er krav af med kold. Jeg kan ikke finde chips. Chips? Chips. Se der nu. Nå. Den har jeg ikke gået forbi. Der koster Ben & Jerry's herinde. De er gratis. De er gratis, åbenbart. Fedt, mand. Nå, nu skal vi lige købe det her. Og så skal vi tilbage. Så er vi tilbage på hotellet igen, eller det vil sige, at vi har været her lidt tid nu. Vi har lige været i bad og fået skyllet alt det der salt af. Og nu er vi faktisk ud igen og lige gå en tur på Ramblaen. Og gå ned til Vapiano og få noget aftensmad. I aften der skal vi sådan nogenlunde tidligt i seng, fordi at i morgen skal vi til fodbold. Og det er først kl. 21, den der kamp skal spilles. Så vi har en lang dag i morgen, og vi har været tidligt op i dag. Så nu vil vi ud og få noget mad og gå en tur. Så ja, vi skal på Vapiano. Min favorit, det har aldrig været med før. Så det skal han, det er et must. Jeg der har set med på tidligere video ved godt, at jeg altid, næsten altid i hvert fald, er på Vapiano i udlandet. Så det skal vi. Og så skal jeg faktisk også finde Hard Rock, for jeg skal have et glas. Så det er et must. Men nu er vi kommet afsted. Så er du sødes. Og mad. Hvad får du? Jeg får pasta carbonara. Mm. Og jeg får ravioli med kødfyld. Og sådan en ting til. Det er blevet dag 2 i Barcelona. Og i går endte vi faktisk bare med at tage tilbage på hotellet, efter vi har spist og chill. Og se X on the Beach. Og se Chicago Fire, fordi jeg elsker alle Chicago-serierne. Anyways, i dag der er det mandag, og i dag skal vi ud til fodbold. Men først skal vi lige ud og shoppe. Hvem har valgt den aktivitet? Jeg kan vide dem. Ej, du vil gerne i Footlocker, og du vil gerne i Apple. Ja. Og så vil jeg gerne have, at du går i Zara og kigger til mænd. Ja. Ja. Og så skal vi så også i andre butikker. Because of me. Vi skal også ind og finde nogle vatpinde. Yes. Så det er egentlig planen i dag, og så tror jeg, at vi går et smut ud til La Sagrada og ser den også. Og så skal vi også forbi Starbucks og have en kaffe, fordi at i går, da jeg købte en kaffe, så fik jeg ved, at der var halv pris i dag. Insane. Så det skal vi også lige. Så i dag bliver bare sådan endnu en hyggedag. Det bliver nice. Så kom vi endelig afsted. Jeg skulle lige skifte outfit igen. Det er jeg så glad for, fordi det er simpelthen lidt varmt. Men nu skal vi shoppe. Hvor skal vi hen først?
Skal vi i Apple-butikken først? Det kan vi godt. Ja, det kan jeg godt mærke, at du allerhelst vil. Ja. Okay, vi vil nemlig rigtig gerne have en ny telefon. Og 13'eren er udkommet, så vi skal lige kigge på, hvad 12'eren koster. Om det er det værd, eller om man skal ud af, hvis jeg er i 13'eren i stedet for. Sådan er det, når man bliver konfirmeret, så kommer der money in the bank. Så det skal vi lige se. Måske jeg havner han med en ny telefon, hvem ved. Så har vi været tilbage på hotellet, og vi har også fået shoppet. Jeg skal nok lige vise jer senere, hvad jeg har fået shoppet. Har du fået shoppet? Nej. Bare mig, der bruger penge. Ej, jeg har købt noget, som du også gerne vil have, når du får en ny telefon. Ja. Ja, det skal nok vise jer senere. Men nu har vi lige skiftet tøj, fordi nu skal vi ud og se Las Agrada, og så skal vi faktisk sådan cirka direkte hen og se fodbold. Så vi skal lige have noget varmere tøj på. Har du nok tøj på? Ja. Ja, okay. Så lad os komme afsted, fordi at, har du husket mundbind? Ja. Godt. Så skal vi have noget kaffe. Vigtigt. Nå, vi kom tilbage på værelset, fordi at det pissede ned udenfor, så vi gad simpelthen ikke gå den kilometer. Og nu ligner det så, at det er godt vejr. Fedt. Men noget for kaffe. Det er halv pris, så alt er godt. Men jeg tænkte lige, at jeg vil vise jer noget, der hedder købt. Det jeg har købt nemlig, det er en battery pack, en MagSafe battery pack. Og det er simpelthen sådan en ting, man kan sætte bag på sin telefon, som et ekstra batteri, så man kan lade den, når man er fri. Basically bare en powerbank, men bare ikke med noget kabel. Og så var vi inde og kigge, og den var billigere hernede. Så købte jeg den. Nu kan jeg slet ikke åbne den. Ta-da! Simpelthen bare sådan en ting her, som man sætter bag på sin telefon. Nu kan den ikke sidde, før jeg kommer på. Jo, det kan den godt lidt. Og den kan godt. Den sidder ikke helt så godt fast. Ja. Nå, den vil sidde bedre fast, hvis jeg gør sådan her. Haps. Og så skal den simpelthen bare begynde at lade. Nu er der ikke lige noget strøm på den, så nu lader den ikke. Men så kan jeg simpelthen bare sætte batteriet bag min telefon. Fuck, det er smart. Ja. Sorry, at jeg banner. Så nu skal den bare lige lades, og så har jeg simpelthen bare en powerbank med ud, som kan sidde sådan her på min telefon. Det er jo genialt. Men jeg tror ikke, den passer på din. Nej, det var iPhone 12 op, tror jeg. Ja, 12 og 13. Ja. Så det var det, som B han gerne ville have også, hvis det var, at han havde en iPhone 12 eller 13. Som vi kigger på. Jeps. Så snart. Nå. Nu skal den altså svare. Det er min bedste køb. Jeg har også fået shoppet andre ting, men den viser jeg lige på et andet tidspunkt. Nu tror jeg, at vi sætter os og ser et afsnit af Chicago Fire. Eller Outer Banks, fordi det har Julie lovet mig. Chicago Fire? Men, fordi jeg gerne vil se sæson 2 med hende. Men hun har bare ditchet mig. Man kan heldigvis ikke sætte dig på kameraet. Nu kan man. Ja, så vi skal lige se et afsnit af Chicago Fire. Og så tror jeg egentlig, vi skal til sådan at gå. Ja. Yeah. Så tror jeg faktisk, vi skal gå ned på det der La Boqueria. Det der marked, så vi kan finde et eller andet lille snack ned, for jeg er ikke sulten. Men jeg ved, at vi bliver kæmpe sultne. Ja. Nu sidder det ud, og jeg ved ikke, om man gider at forlade sin plads for at gå ud for noget mad. Der er sikkert prøver mange mennesker. Ja, yeah, tror jeg også. Så so that's that. Nu skal vi se noget Chicago Fire. Vi prøver igen. Nu tager vi afsted ud for at se fodbold. Vi skal lige forbi La Boqueria eller noget og finde noget mad, tænker jeg. Og så går vi hen til, eller så tager vi metroen hen til Camp Nou. Og sender fodbold. Det bliver mega spændende. Yay, jeg glæder mig sindssygt meget. Nå, men that's the plan. Jeg tænker også lige, at vi skal tage nogle billeder. Jubi. Yay! Det vil vi altid godt lide. Ja. Så kom vi på markedet, og de har seriøst med juledagler. Hvis I har set Naxos-vloggen, så ved I, hvad jeg snakker om. Men nu er vi kommet til markedet. Vi er blevet hissehamrende våde. Men sådan er det. Så nu skal vi lige finde noget at spise. En lille ting, jeg tænker bare skal have en juice eller noget frugt. Og så, ja, så. Der er også nogle havfrugt og kaps. Nå, inden vi skal videre, men så vi skal lige skynde os at finde et eller andet, og så videre. Men de har alt muligt lækkert her med juledadler til 5 euro. Det er mega billigt. Nå. Har du lyst til noget? Det ved jeg ikke. Det ved du ikke. Ja, det finder vi jo ikke. Vi kan få sigt blæk sprutte. Ej, det stinker lidt her. Fylder for i dag. Nej.
Skål. Høj, det smager dårligt. Så der er en skraldspand der. Ja. Er du på samme følelse, som jeg er med det? Jeg gider ikke have den her. Nej. Nå, så... Nej, jeg er for meget vand i. Ja. Nej, okay. Jo, det var jo. Men sådan det, så er det samme sidste. Fuck, bag han op ved at få til at skide i bukserne. Han løb bare ind i toget, og jeg kunne bare høre den der lyd sådan dyt, og jeg var bare ikke kommet hjem. Jeg troede sgu dø. Jeg troede seriøst, at du ville komme til at tage den alene. Svær, jeg troede virkelig. Og så er jeg bare stået der og sådan, fuck. Oh, men vi er med den nu. Så skal jeg tage navn, så er det simpelthen, at vi finder sådan en. Ja. Godt. Så er vi kommet på stadion på Camp Nou. Så nu skal vi sidde her næste ring til at vente. Og vi sidder selvfølgelig ikke under halsen af, men der er altid lige deroppe. Så du så fingre for, at det ikke begynder at regne, ellers så flygter vi deroppe. En rigtig Champions League-kamp var det. Tirsdag og dag nummer 3 i Barcelona, og i går der var vi jo til fodboldkamp. Hvordan gik det? De stod lige. Ja, kampen startede også rimelig lort, og vi tænkte, har vi betalt for det her? Fordi de spillede som sikrørnøgler. Altså vi overvejede om B skulle ind på banen. Men så efter anden halvleg, i anden halvleg, ja. Så... var det sådan, at Barcelona de ligesom lige fik kampen lidt mere, så de havde i hvert fald bolden meget mere. Og lige pludselig så var der nærmest givet 9 gule kort, og der havde været slåskamp, og Barcelona scorede. Så det endte med at være en okay spændende kamp alligevel. Ja. Der skete lidt i anden halvleg, som gjorde, at det var pengene værd. Så de endte 1-1, ja. Og så var vi mega sent hjemme. Klokken lidt over 12 eller sådan noget, tror jeg. Ja. Så jeg var lidt træt. Men i dag der skal vi ud og se La Sagrada Familia, og så skal vi til Parkwell. Og så skal vi filme en, noget til en Insta-video. Endnu en i rækken af mine prøver Insta-spots. Så that's the plan for today. Nu skal jeg bare lige fikse noget på den computer, og så skal vi afsted. Og vejret i dag, det er sådan lidt deprimerende. Ja. Det er sådan lidt Danmark med shorts på. Ja. Så gråt og overskyet. Øvbøg busmand. Men sådan det. Det er tid til kaffe. Det er tid til kaffe. Og La Sagrada. Er du klar? Ja. Nu er vi kun gået forkert på gangen i starten, så nu er vi godt på vej. Ja. Så jeg er lidt med. Jeg føler lidt, jeg sådan, okay, jeg kan ikke se noget, men jeg føler, mange mennesker på mig. Men Starbucks er derovre, så vi skal over. Vi er på Starbucks. Yep. Jeg prøvede en ny dag. Jeg prøvede en iced maple caramel latte, tror jeg. Men i hvert fald så er vi kommet til La Sagrada. Se her. Hvad synes du om den? Er den flot? Ja. Bortset fra, der er en kran lige der. En kran er varm. Ikke sjov. Ikke sjov. Nå, den er flot. Men ligesom du havde forventet. Mm. Mm? Pretty. Skal vi tage nogle billeder? Nej. Af dig? Nej. Jo. Vi skal være turistbilleder. What you wanna do now? Should we head back to my place? When you give me that smile, I think my heart's turned up the pace. I don't care about what we do if I get to be with you. What you wanna do now? What's to be afraid of when we're young, stupid and in love? Hvad siger du? Bare du lidt? Nej. Julia, vi skal ikke deroppe. Hvor længe har du filmet? Jeg har ikke filmet, du sagde det der. Mega træls. Jeg sagde ikke noget. Jo. Nej.
Jeg har ikke brokket mig, det var jo det der med at bruge ting. Åh, muster. Og så er Julie også lige fået rulletrapperne til at stoppe fra, at vi får... Hvad laver du? Skal vi gå videre, din dumme lort? Nej. Nej? Du bare sidder helt længe? Ja, hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Det lyder meget godt. Nej, det dur ikke, jo. Men se, det lyder flot. So pretty. We back! På hotellet! Her har vi ligget en time. Og nu har vi lige filmet intro og bedømmelsen er på det sted, hvor vi var, som var sådan Instagram-bord. Og nu skal vi ud og have noget med mad. Vi skal i et shoppingcenter, fordi at, vi lige skal se, om vi kan finde noget til min mor, som der ikke var den størrelse, hun gerne ville have et andet sted. Så skal vi se, om vi kan finde, og så skal vi have noget lækker mad. Og jeg har været på det her tapas sted før, som jeg vil hen. Kender det? Jeg ved ikke. Jeg ved ikke navnet. Jeg ved, hvor det ligger. Jeg kan genkende det. Jeg kan se det for mig. Jeg kan ikke navnet. Så det skal vi prøve at finde nu, og så håber jeg... Hold da op. Der kan man se, at jeg er blevet lavesøster, hva'? Ja. Hey. Og så håber jeg lidt, at jeg kan finde en glas sangria. Det har jeg ikke rigtig fået på natur. Mm. Det er vanskeligt smag. Nå, men nu vil vi i hvert fald afsted og have noget mad. Jeps. Det er blevet onsdag, og vi er på farten igen. I dag der har vi gang allerede sådan noget her lidt, ikke? Jo. Så vi spiser morgenmad. Vi vil helt vildt gerne ud til poolen i dag og nyde vandet og vejret, men vejret er trist og godt. Så i stedet for så er vi gået på tur. Jeg har fået kaffe, altså surprise. Og så skal vi simpelthen bare ud og opleve noget og filme noget til en Insta-video. Så det er ikke, fordi det sker så meget i dag. Nu har vi lige været i det gotiske kvarter, eller gå rundt i det gotiske kvarter, og se lidt gamle bygninger. Så glæder du til at skrive i morgen? Nej. Nej, fordi du skal i skole. Ja. Ja. Jeg har altid gerne været længere på ferie. Præcis. Jeg altid gerne bare chill. Så ja, det er ikke, fordi der er de store planer i dag. Vi skal også ned og kigge på en stor båd igen i dag. Ja. Og drømme lidt. Vi hedder Kuis nu. Ja. Glæder du dig? Ja. Ja. Ja, og det er lige dig. Du elsker Kuis. Så har vi fået prøvet det første stop på vores Instagrammable mad. Eller det vil sige i dag. Vi var jo et stop i går. Så det kan I se mere om i den video. Nu hopper vi videre til det næste sted, vi skal prøve, som er mere rigtig mad. Inden jeg tror, at når vi har fået mad, skal vi så ikke tilbage og se, om vi kan ligge os i poolen. Solen er kommet frem. Jo, måske. Ja, that's the plan. Så lad os komme afsted. Hej. Hej. Så er vi kommet på havnen. Se lige herovre. Alle lidt pæne både. Det er vel også og så har vi også lige dem. Motherfuckers. Du var bare til den der. Det var ikke så sexet.